Er vi bedste venner? Nej. Okay, fuck, hvad er det for en gruppe spasser, jeg går i skole med? Hold da kæft. Jeg vil gerne lige sige... Man kan jo ikke stifte bare på den her lorteting! Jeg er Da Vinci. Det er ikke et papirstårn i hvert fald. 6, 7. Jeg har lige fået et brev fra produktionen her, nu kan jeg ikke finde noget opgave åbne den op. Ligesom Oscar. Ja. Nu ser vi lige. Hej, Tristian den Lave, den gave jeg ikke vil have. Jeg, Johan den ekstremt talentfulde essaymester, må desværre melde afbud fra liveshowet, da jeg har i gang i langt vigtigere ting. Jeg sidder lige nu i Grønland, da jeg midlertidigt er blevet meldt ind i Folketinget, og skal tage en beslutning, hvorvidt Trump skal have min velsignelse til at fakturere Grønland. By the way, hvis produktionen glemte at levere dette til dig inden liveshowet, så skal du ikke, som på ingen måde, læse det op, da det er meget hemmeligt. Held og lykke for gruppen. Yes, anyways. Velkommen til Essaymester. Jeg, så essaymesteren, jeg har udsat vores deltagere for sidste gang til at løse alle nogle opgaver. Og i dag skal vi finde ud af, hvem der er vinder af denne sæson. Og hvem der får lov til at tage denne virkelig flotte gyldne trofæ med hjem. Er det i munden? Albert! Eller er det Ellen? Kunne det også være Ida Elik? Måske er det Johan? Eller kunne det være Oscar? Det finder vi ud af i dag. Og jeg hedder jo Tristan. Jeg har ikke min leder med. Så nu er det mig, der styrer showet. Så jeg tror, at deltagerne de har noget at sige til mig. Ja. Jeg kan ikke lide dit outfit. Jeg synes, du trækker vejret lidt for højt. Tak. Faktisk. Ja. Jeg tror ikke, jeg har et ord, der kan nok til at beskrive. Tristan, jeg er nødt til at sige det. Din mormor lyver. Du er ikke blevet kønnere eller højere siden sidst. Tak. Tristan, det eneste smykke, du nogensinde kommer til at bære, er solsikkesnoren. Okay. Mange tak, kan jeg så hilse at sige fra mig selv. Nå, vi skal vel allerede videre til første opgave. Synes I selv, I er gode til at lave reklamer? Jeg er sygt god til det. Du er sygt god til at lave reklamer? Ja. Jeg ser filerne. Wow. Hej Tristan. Hej Oscar. Er du træt i dag? Ja, virkelig. Find den mærkeligste ting. Du har 1 minut, tiden starter nu. Godt. Mærkeligste ting. Mærkelige ting. Just, hvad har du der mærkeligt? Det kunne være mærkeligt. Er vi bedste venner? Ja. Så har jeg dig jo. Ja, det er den mærkeligste ting. Okay, det er faktisk fair. Det er den mærkeligste ting. Jeg håber ikke, det er endnu en lækker bolle. Er der mærkelige ting hernede? Det her det er min mærkelige ting. Yes. Kan I bare bruge just? Hun er rimelig mærkelig. Okay. Jeg har valgt just. Er det din mærkeligste ting? Ja. Yes. Jeg har valgt en fra produktionen. Okay, ja. Opgave klaret. Godt. Tak. Vi ses.
Ja, er du tilfreds? Jeg er meget tilfreds. Yes. Det er vinderproduktet. Godt. Ja, hvis I husker rigtigt, så er der jo også en del 2 af den her opgave. Det var ikke bare 15 mærkeligste ting. Den første, vi tager, det er Albert. Men lige inden vi begynder, hedder det af ananas eller anden ananas? Det hedder pineapple. Det er godt, at vi har lige det kan være styr på det. Ja. Alright. Hej Tristan. Hej Albert. Går det godt? Nej. Det er dig, der har lagt den der. Ja, kunne du godt sige. Den så ret lækker ud, synes du ikke? Nej. Lav en kort reklamefilm om den ting, du har valgt. Du har et kvarter. Tiden starter nu. Dette er ananas i juice. Den allerbedste, bedst kvalitet ananas fra Australien af. Den er håndplukket og skåret ud i perfekte strimler. Sindssygt god til madlavning. Du får ikke noget i bedre kvalitet end denne ananas. Fra Very Best Foods. Det er simpelthen det bedste. Køb det nu. Albert, jeg er nødt til at sige, at jeg har virkelig lyst til ananas nu. Ja, også mig. Det var også planen, det her. Det var flot. Ja. Hvor meget ved du egentlig om ananas? Nok til at lave en god reklame om det. Ja, så siger vi det. Så skal vi videre til Johan. Nej. Med hans mærkelige genstand. Reklamefilm. What the fuck? Reklamefilm til et eller andet. Kan fucking virke. 3, 2, 1. Sådan der. Her har jeg min ting. Den er meget fucking goofy. Den er rimelig freaky for det meste af tiden. Den kan godt lide at pille ved min... Den kan rigtig godt lide at pille ved mine patter. Min røv. Ja, hvor fanden kan den ikke lide at pille ved mig? Den har også kendt for at være grineflip. Og så er den rimelig tit rød. For en eller anden mærkelig grund. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er en del af processen. Det er en del af opkøbet. Og hvis du rigtig gerne vil have den, så koster den kun 299. 8 gange per payment. Og du betaler en gang om ugen eller sådan rundt regner. Du skal ikke gøre det der. Back profile. Kom, Grimmer! Godt. Som du kan se, er den et kvindeversion. Så hvis du virkelig betaler nok, kan du også knæppe den billigt. Grim nu for helvede! Tak. Tak, Tristan. Tristan, kan du bare lige lave lidt reklamefilm for mig? Hun er lidt... hun er en prototype lige nu. Vi skal nok få en forbedret til et andet tidspunkt. Men vi skal nok hjernevaske lidt mere. Så går det nok. Vi skal se glad ud! Godt. Nu runder vi af. 299, 8 payments. Og husk, du kan lege hende billigt. Hvad står hun og laver deroppe? Godt. Jeg runder af, fordi produktionen er en flok autister. Vi ser for i dag. Har hun fået psykologer i gang? Hvor har hun fået tilladelse til at få psykolog? Nej. Det var lidt mærkeligt, det der. Tak. Der er skæret, jeg tror, mindst sådan... 70%. Ja, 70-85% af. Ja. Der er ting, jeg tror ikke, vi kan lovligt sige. Der er virkelig meget klippet ud af det. Ja, hvad fanden der er. Jeg tror, det er faktisk værre. Det er jo grunden til, at det hører SE-filerne. Fordi det er cirka lige så dårligt som Epstein-filerne. Ja. Jeg tror ikke, vi går i dybde med det. Nej, jeg tror heller ikke. Jeg tror, det går det. Det er bedst for hele showets bedste. Ja, jeg tror det også. Jeg synes bare, vi skal gå direkte videre til Ida. Og hendes fælde. Fedt. Står du og mangler en automatisk dejruller, så har jeg noget for dig. Den her
Den kan alle bruge. Og det kan de. Du skal bare have en ret stor sådan dejmaskine. Og så drejer den sådan rundt. Og så kan du lave sådan en dej og boller med smør. Okay. En lækker bolle, måske. Og man kan også få den i guld, og lyserød, og sort, og blå, og grøn. Den koster 8 kroner. Kan købes online og i butik. Det var reklame. Ja, hvor meget forberedelse lavede du på den her? Det er bare sådan, jeg kan. Okay, ja, selvfølgelig. Det er bare et talent, du har. Hvad skal man give for sådan en bassemand? Var det ikke 8 kroner? 8 kroner. Hold det igen. Ja. Så jeg kan bare smide den ned og få flere penge. Fuck, hvor smart. Det er også dig. Ja, men vi skal videre til Ellens opgave nu. Ja. Kære folkens forældre, børn, dem der blev såret igennem folkeskolen, dem der blev mobbet, dem der mobber, skud ud. Jeg sælger i dag et mobbeoffer. Det er rigtig dejligt. Du kan gøre så meget med ham. Du kan mobbe ham, og han begynder ikke at græde. Det har jeg lært ham. Ikke? Ja. Han prøver at spille Mark Lefebvre i SE Master, men det går ikke særlig godt for ham. Han er alt for akavet. Så tænker jeg skulle sige det. Han koster ikke særlig meget. I wonder fucking why. Han koster... Hans startpris var 50. Den er kommet ned på 7,5. Jeg ved det godt. Godt tilbud. Og hvis vi lige skal lave lidt girl math, hvis nu du virkelig gerne vil have en pose chips til 50 kroner, den er på tilbud, så har du jo basically de penge, du har sparet ekstra. Du kan lige få en hel view af ham. Jeg ved godt, ikke den kønneste ælling i bunken. Men det kan sgu noget. Vi sætter bare 100%. Han er gratis. I kan hente ham ude på vejen efter kl. 12. Det var det. Jeg håber, at I elsker mig. Lige så meget, som jeg elsker mig selv. Og I hader Tristan lige så meget, som jeg hader Tristan. Og så... Vi ses. Jeg gider ikke det her mere. Tristan, du var alt for dårlig. Dårlig skuespiller, Tristan. Jeg sætter dig rent faktisk ud på vejen kl. 12. Du er også en boldspasser. Så. Vi ses, Tristan. Hvad kan jeg sige? Altså sådan, jeg fandt bare et godt produkt. Ja. Et eller andet sted er det i hvert fald et godt valg, vil jeg tro. Præcis. 5 point. Jeg håber ikke, at den største del af den her skole har lyst til at mobbe mig. Var det 100% af, ikke? Jo, den er gratis. Ja. Nej, du venter mig ikke ud på vejen efter kl. 12. Nå ja. Ej, så ses vi der, ikke? Jeg skal lige have mad først, jo. Ja. Nå, vi mangler jo vel kun Oscar. Shit. Og hans De gode til sidste. flotte løsning. Skat, tror du ikke snart en kæreste? Jeg synes, du begynder at blive lidt ensom her på det sidste. Nej, mor. Jeg har fået den nye Snare 3000. Købes. Dette produkt er ikke egnet til børn under 18 år. Du må ikke drikke alkohol, mens du er sammen med dette produkt. Og din mor er ikke til dig i garderoben, mens du bruger dette produkt. Jeg kan sige til mig, jeg nød ikke at lave den opgave. Det vil jeg da gøre. Skal vi ikke lige lave en håndsoprækning i salen på, hvor mange der gerne vil købe det her produkt? Ja, okay. Okay, Tristan, jeg synes, du skal tage inspiration af det. Godt, god reklame. God reklame. Jeg synes, det er lidt fucked up, du bare fået skuespillere med. Ja, det var det der. Du har bare fyret nogle andre, der der gør arbejde. Nej, det er ikke selvskud. Det er sgu rigtigt nok, men det er lidt fucked up, det der. Ja. Jamen, det var nogle 5 interessante reklamefilm. Så nu er det tid på, at jeg er ranglister, men nu har jeg jo selv været med til at lave. Og jeg må sige så meget, jeg giver 5 point til Oscar, fordi det var simpelthen så flot opsat. Det er en fangelig start med mig, der står og snaver i papir. Jeg ved i hvert fald ikke, hvad noget med game. Så giver jeg nok
4 point til Ellen, fordi det er jo en ret god ting. Der er mange, der gerne vil have en mobbeoffer. Sikkert. Ja, det er flot. Tak. God mand, Christian, god mand. Yes. Så vil jeg sige 3 point til Albert. Han er der. Og 2 point til Ida. Du lød ikke særlig professionelt, da du stod og viste dit produkt frem, når du siger, at det kan findes i forskellige farver. Og grøn. Og så til sidst 1 point til Johan, fordi jeg har virkelig ikke lyst til at købe en kvinde. Det er ret etisk ukorrekt. For 2 år siden var det ikke. Nu er vi ikke 2 Hvor er år det sammen. ikke disket for det? Det er jo sygt ulovligt. Ja. Det går ind på, hvor du er i verden jo. Vi er i Danmark. Ja. Hvad hvis det er filmet fra Thailand? Det er det ikke. Det ved de jo ikke noget om for helvede. Prøv at se, hvor dejligt langt mit ansigt er op på den der tavle. Men det er under, eller det er bagvidt. Nå, vi skal videre til næste opgave. Jeg tror virkelig, I har set frem til den her opgave, størstedelen af jer. Specielt Ellen og Johan. Nej. Fordi vi skal nemlig til at lege med lys. Ej, og det var den værste tilstand. Tristan. Albert. Hej. Hej. Hej, Johan. Hvad så, Tristan? Tissemand piller. Hallo. Fucking. Nå. Hej, Ellen. Tristan! Ellen. Vi mangler lidt kamera henne. Sådan 6-7 stykker. Så mange folk har vi heller ikke. Ej, vi har skiftet. Det er foran døren i dag. Ja. Er det ikke Ej, det er heldigt? flot lys. Jo, tak. Må jeg godt skifte på det allerede? Måske burde du læse opgaven først, eller så går det måske forkert. Jeg kan ikke lide Går det måske galt. at tænke sådan der, Tristan. Det hader vi alle sammen. Er du sygt klar? Jeg er altid klar. Skift farven på LED-lyset til Tristans yndlingsfarve. Hurtigste rigtige farve vinder. Tristan nu. Tristan, hvad er det? Nej! Kom nu. Nej! Johan! Hurtigst rigtig farve vinder tid, så nu. Hvad er din yndlingsfarve? Nej. Nå, hvordan virker det her? Jeg har bare virkelig så mange traumer på den her opgave. Ja. Især løb. Puha. Jeg har givet Tristan traumer for den opgave. Nej, det var en god opgave, kan jeg godt sige. Og det er også derfor, vi skal se jeres først. Yes! Nej! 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 Jeg vil ikke, Johan! Moren! Nej! Nej! Fuck off! Victor! Hvor er det henne? Fuck, det er hårdt. Hvor den første passer på lag. Fucking nu. Tristan, hvad er din yndlingsfarve? Det vil jeg ikke sige. Tristan, hvad er din yndlingsfarve? Det vil jeg ikke sige. Det var 6-7 minutter for meget, det der. Du er en god løber. Tak. Jeg skød dig også ret flot. Jeg kan bare gætte farverne. Hvorfor skifter den? Okay, hvorfor skifter den løbet der? Lige sådan her. Løgn. Det er fucking løgn. Det er fucking løgn, I fede pakker. Men jeg kan arbejde. Jeg
Jeg finder os på det hans mund. Nej! Du behøver ikke at gøre det herhjemme. Tristan, jeg forstår det ikke. Tristan! Nej! Ella! Ej, jeg hader jer alle sammen. Rasmus, kan jeg få et rundt batteri til stormester? Et rundt batteri? Ja. Sådan halv. Altså sådan et AA-batteri? Jeg ved fandme ikke, hvad det hedder. Det er et batteri, der er rundt og flad. Du skal ikke stå og kigge på produktion. Det er mig, du snakker med. Fuck! Det er løgn. I har med et andet sted. Jeg har ikke rundt batteri, og hvem fuck tror du, jeg er? Det skifter ikke farve, det her lort. Det er din yndlingsfarve. Det kan ikke skifte. Nej, det er ikke min yndlingsfarve. Tristan, lad være med at gå tæt på døren. Så vil du derned igen? Ej, men det tager sådan 6-7 minutter. Tristan, giv mig et batteri! Nej! Tristan, har du et batteri? Nej! Tristan! Jeg har ikke et batteri! Stop ham, Oliver, stop ham, Nej. stop ham! Oliver, du er seriøst til ingen nytte. Hvorfor har I også givet Tristan et batteri? Hvem troede, det ville være en god idé? Tristan, er batteriet død? Nej. Tristan, lyv det for mig. Nej. Det er godt. Batteriet er ikke død. Grøn, rød. Rød, siger jeg for fanden. Blå. Jeg forstår ikke det her lort. Jeg har brug for et batteri. Ja. Ej, for jeg har det dårligt, at det er så meget. Ej, Tristan, jeg forstår det ikke. Ja. Han har noget i. Ej, jeg bygger. Tristan, jeg flejler. Ej, Tristan, jeg mener. Tristan, jeg farvet det! Må jeg godt tage mine sko på igen? Nej. Sikkert, hans yndlingsfarve er sikkert slukket. Eller andet fuldstændig idiotisk. Det var en mærkelig yndlingsfarve. Ja, du er også fucking mærkelig, ikke? Ja. Jeg kan mærke, at han har den på drum lige nu. Nå, kan du det? Jeg kan også mærke, at jeg kan fucking skifte den, ikke? Man må ikke slå børn. Jeg må ikke slå børn. Okay. Hvis jeg bare begynder at skifte, så kommer den jo på et tidspunkt. Er det din yndlingsfarve? Hvad for noget? Nej. Er det din yndlingsfarve? Nej. Er det din yndlingsfarve? Nej. Er det din yndlingsfarve? Nej. Nej. Det er din yndlings rainbow, fordi du er gay. Nej. As fuck. Nej. Tristan! Ja! Tristan! Ellen! Skal jeg lige sådan? Fuck, det er bare hårdt. Jeg kan bare overhovedet ikke finde ud af det. Og jeg ved bare, at det er Tristans skyld. Fucking power. Fuck er det? Har du kigget på alle knapperne? Det er ikke min yndlingsfarve. Color plus. Tak. Og en rød? Nej. Pæskugl. Nej. Så du har ramt den. Jeg så den godt. Nej, fordi man kan jo ikke skifte farve på den her lorte ting. Det er din yndlingsfarve. Nej. Ej, fuck, jeg har fundet ud af det nu. Det er din yndlingsfarve, ikke? Jo. Hej, mit navn er Johan. Jeg er ved at få 24 voldsdom for den her opgave. Og Tristan på at dø. Jeg kaster træskoen efter dig næste gang, en dum unge. Hej. Hvor er min stol? Fuck. Udlad ben. Eller to. Hovsa. Jeg føler, at vi burde have en regel om, at man ikke må lave svære opgaver på den her lorte ting. Jeg føler mig krænket og uforstået, og jeg føler mig sådan, som om jeg burde sige 6-7 lidt mere, men det er en anden ting. Tak for i dag. Jeg gider ikke mere. Tak for i dag, Ellen. Der var virkelig mange følelser i den her opgave. Altså virkelig mange følelser. De var alle sammen dårlige og rettet mod dig. Ja, jeg tror, du ville have fundet mig lidt tidligere, hvis når du løber forbi rummet, jeg løber ind og ser, at der sidder 2 mennesker, og en af dem holder et kamera og stiger direkte på dig. Ja, men Tristan, du skal tænke på, at jeg ikke er et særlig atletisk menneske. Jeg fokuserer lidt mere på en løb, end at på at kigge rundt omkring. Så du er mindre intelligent. Også det. Jeg synes, der er noget, der er klippet sådan meget ud. Der er en landing, der er en scene et sted. Mangler der en scene? Lad mig lige læse for før. Ellen tager 18 minutter og 3 sekunder. Det er lang tid. Ja. Og Johan tager 11 minutter og 4 sekunder. Det var lidt lang tid at redigere, kan jeg forestille mig. Ja.
Jeg ved ikke, om du kan regne ud. Jeg følte, det gik meget. Der er noget, der er ud. Jeg mener, jeg husker, at der var en scene nede i det der lokale, jeg finder dig. Og du så slår mig ned? Nej, jeg slår ikke ned. Jeg... Ja. Hvor tror du ikke, det kan komme med? Jeg er ret sikker på, at du slår mig ned. Men altså, det er jo kun det. Det går jo. Det var jo alt sammen lavet for sjov skyld og produktion. Ja. Produktionen eksisterer stadig i dag, jo. Det er nødt til at sige. Okay, ja. Vi skal videre til Oscar og Albert. Så ser vi, hvordan de kan klare sig. Tristan! Nej! Du kommer nok ud, for du fortæller mig det. Okay. Nej! Nej! Jeg kan ikke lide at pille med mig! Nej! Albert! Man kan tage bukserne af mig. Det er seksuelt overgreb, det her. Hold det. Hvor er det? Du er den. Det kunne man lide. Man tager du rette noget af. Du kan prøve det. Hvorfor virker det ikke? Hej. Han troede, at jeg løb, fordi han gerne ville have farven at vide. Fuck. Nej. Nej. Hvor er Tristan? Hvor fuck er Tristan? Hej Albert. Aflever! Yes. Jeg tror sgu ikke, vi bliver færdige i dag. Nej, det gider jeg ikke engang. Det gider du ikke? Vil du give op? Nej, måske har jeg vendt batteriet forkert over sådan noget. Har jeg vundet? Nej. Ej, det er nu de fucking opgaver, der er formuleret forkert igen. Nej, jeg tror, den er formuleret rigtigt. Hvad står der? Det vil du ikke vide. Jeg er færdig. Du giver op? Jeg giver op. Nej, Okay. jeg gør ikke. Nej, Nej, okay. Ikke op. Altså, er man en taber, hvis man giver op? Ja, det er man vist. Ja, det er man jo vel. Hvorfor er der så mange ting på mine øjne? Øj, der var noget der. Det kunne jeg bruge. Ja. Nu trykker jeg. Nej, der var noget igen. Jeg skal bare lade den blive der. Der er den. Nej. Jeg har spurgt om alle dine fucking farver. Ja, vi har også stoppet tiden det rigtige tidspunkt. Bare ikke på telefonen. Så jeg har stoppet tiden. Hvilken farve tror du, det var? Rød, blå, lyserød, lilla. Okay, er det rød? Nej. Blå? Nej. Grøn? Nej. Lyseblå? Nej. Lilla? Nej. Lyserød? Nej. Gul? Ja. Stop! Ja, du har ramt den. Godt. Yes. Farvel, Tristan. Yes, det var godt. Tak for motionen. Det er min nu. Det må være rekordtid. Det må være hvad? Rekordtid. Rekordtid? Det ved man jo aldrig. Du må være at give op. Er du sikker på, det er rekordtid? Ja. Altså, jeg gav ikke op. Var det også nødvendigt at skubbe mig op af en mur med sådan et helt bordfodboldspor? Skal vi lige snakke om, hvor hurtigt jeg fangede dig? Okay. Ja, skal vi snakke om, at du ikke opdagede, at jeg havde batteri på mig? Du gik også og gemte det, Tristan. Nå, videre til tiderne. Oscar, du klarer den på 9 minutter og 20 sekunder. Albert, du klarer den på 6 minutter og 12 sekunder. Okay, det er hurtigt. Ja. Det er faktisk... Og det var jo meget forklaret. Så mangler vi Colina. Den sidste. Hvordan virker den? Hallo? Du vil ikke sige det. Color. Men skal han sige rigtigt? Ej. Er der ikke batterier i?
Og det her. Ej, jeg gider ikke løbe. Jeg behøver ikke tage den her med. Gør jeg? Er der batterier her? Oh my fucking god. Nå. Tristan, hvad er din yndlingsfarve? Ja, det vil jeg ikke sige. Hvorfor? Ja, det har jeg bare ikke lyst til. Hej hej. Er det grøn måske? Ej, gider jeg. Tristan, har du batterier? Nej. Ej! Hvor er han? Hvor er Tristan hen? Ej, det ikke. Jeg gider faktisk ikke engang. Ej, han er sgu da ikke løbet her. Hallo, har I batterier? Har I batterier til den her? Hvor er de? Ej. Tristan, ja. Hvad er din yndlingsfarve? Det vil jeg ikke sige. Hvad er din yndlingsfarve? Det vil jeg ikke sige. Hvad er din yndlingsfarve? Det vil jeg ikke sige. Hvorfor? Jeg har bare ikke lyst til at sige min yndlingsfarve. Det er sådan meget privat. Nej, okay. Hej, hej. Jeg vil gerne med. Ved du, hvordan sådan en LED-lys fungerer? Nej, okay. Det var ikke særlig godt. Nej, det er det Ej, hvad gør jeg så? Jeg prøver at finde ud af det. Men den virker ikke. No. Ej. Jeg håber, nogen der klarer sig lidt dårligere end mig. Ej. Hvad skal jeg gøre? Nu går det i hvert fald noget. Kan du så finde min yndlingsfarve? Ej, skulle man bare bruge den her? Jeg er ret sikker på, at fjernbetjening også virker med den. Den er rød. Er det din yndlingsfarve? Nej. Okay, det venter vi lidt. Grøn, er det din yndlingsfarve? Er det blå måske? Nej. Er det lyserød? Er det gul? Er det gul? Ikke den der. Nej. Hvad? Det er sjovt, hvor forvirrende LED-lys kan være. Ja. Det er ikke engang sjovt. Nej, hvad? Ej. Den er ikke godkendt, så. Der er du fandme heldig. Tristan. Yes. Hej hej. Jeg må godt huske, at du selv det gik. Hvad? Jeg må godt huske, at du selv det gik. Jeg kan bare huske, at jeg kunne ikke lide den opgave. Du kunne ikke lide den opgave. Hvor lang tid tror du brugte? Jeg husker, at jeg var derinde i 6-7 minutter i hvert fald. Ej, jeg ved det ikke. Jeg synes, det var en lang tid. Hvor godt tror I andre, hun klarer det? Sygt dårligt. Hver 18 minutter i hvert fald. Ja, 12 minutter. 12. 32. 32. 8. Ida, hun klarer opgaven på 5 minutter og 36 sekunder. Det er løgn! Dårligt. Så den hurtigste af jer alle. Så det er det er 5 point til Ida, 4 point til Albert, 3 point til Oscar, 2 point til Johan og 1 point til Ellen. Jeg ved heller ikke lige, hvad problemet er med at finde rundt i farverne på det lys. Jeg føler ikke, det er særlig svært. Det var noget lort, der var så mange Hvis knapper. er det der, det giver ikke mening. Okay, lad mig lige, jeg tror, hvis jeg husker rigtigt, der var 3 knapper i bunden, det siger rød, grøn, blå. Og så var der sådan 2 knapper, hvor der stod mode plus minus, og en knap, der stod color plus minus. Men den der skide fjernbetjening virkede jo ikke. Jo, det gjorde. Jeg har brug for ekstra tid. Den virker ikke. Og jeg ved ikke hvorfor, men hver eneste af jer vælger at trykke på mode-knapperne, før I vælger at trykke på color-knapperne, for at finde en farve. Det er fint nok. Jeg ved ikke hvorfor. Det er så fint, Tristan. Okay, Videre. Det er godt at være bagklog. Det er godt at være bagklog. Ja. Jeg tror, vi tager den senere så.
Du må gerne sige brugen af først, så. Nej, bare kom. Ja, vi skal videre til næste opgave. Og jeg kan bare sige så meget, at hvis man ikke ved, hvem Leonardo da Vinci er, så skal man i hvert fald følge med nu. Hej Ida. Hej, Tristan. Jeg vil ikke gå over stregen, der er lige der. Nej. Hej Tristan. Stop. Hej, Tristan. Albert. Ikke gå over stregen der, hvis jeg var dig. Sig det bare. Hej Ellen. Holy shit, Tris. Har du været klar til det her? Ja. Nej, der er maling der. Mondo, Trissel, Tristan, Taffelchips. Taffelchips. Ser det sjovt ud? Ja, det ser spændende ud. Ja. Må jeg gerne hoppe? Så hvis jeg vil råde til at ikke gå ind i firkanten. Må jeg gerne hoppe over firkanten? Kan du hoppe over firkanten? Er det virkelig det værd? Okay, og hvad vælger du herover? Det ved jeg ikke helt. Så langt er jeg ikke kommet endnu. Jeg har bare lyst til sådan lige at... Ja, det er rule breaker today. Så du står derovre og læser? Ja, skal vi åbne den her? Mal det bedste portræt af SE-mesteren. Du må ikke gå ind i firkanten under hele opgaven. Kun maling og pensel må røre ved lageret. Du har 10 minutter, tiden starter nu. Ja. Ja, er nogen af jer den specielle kunstneriske type? Ja. Nej. Var der en, der... Jeg er ikke kunstnerisk. Det er løgn. Ja. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af, fordi vi skal se alle sammen på en gang nu. Så, På én gang? På en gang. Okay. Spændende. Det var fjollen. Må du gå ind i firkanten? Jeg må godt være i firkanten. Kan du rykke den der ud til mig? Det kan jeg vel godt. Jeg har ikke rørt ved lageret. Nej, det har du Tristan, ikke. få lige lavet op. Jeg har ikke lyst. Okay. Ja. Ej, der er en snor, Tristan. Ja. Hvad hænger den snor fast i? Jeg skal nok ikke hive. Den der. Okay, må jeg gerne bare række ind? Det står der i opgaven. Du må ikke gå ind i firkanten, okay? Jeg kravler ind i firkanten. Okay. Ja. Nu er penselstativet ud. Den knækker, den springer. Det går det fint nok. Jeg kan hverken give så voldsomt meget. Yes. Vil du rykke den sådan herhen til mig? Jo. Det er fint nok. Nå, der er også en fiskesnør. Kom her, baby. Okay. Baby. Jeg er klogere end Oscar i den her. Ja. Hvis du synes det. Er vi ikke enige om det der, det er et lager? Lager. Hvad, Det er et stativ. Det er okay. Er det ikke? Hvorfor fuck er de her sort på? Man kan jo lige få noget fucking ordentlig kvalitetspis, ikke? Prøv at kigge bag dig. Bag mig. Nej, det er sådan, prøv. Hvor lagde opgaven? Og så kig lidt op. Nå, der er der pensler. Jeg burde nok læse opgaven igen. Jeg har fundet ud af, at jeg er ikke så god til at læse opgaven. Det er godt ordentligt. tænkt. Ja. Er vi ikke? Ej, det er et stativ, Tristan. Ej, Tristan. Okay, så fuck den her. Jo. Ja. Hvad har du så tænkt dig at gøre? Male. Okay. Jeg rører ikke ved lageret. Handskerne rører ved lageret. Handskerne rører ved lageret. Jeg rører ikke ved lageret. Jeg rører ved handskerne, som du rører ved lageret. Det kan vi lige komme ind og sige, godt. Ja. Det vil jeg lige udpege, godt gamle. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er her. Men det ved jeg sgu heller ikke. Jeg er inde i firkanten.
Jeg er Da Vinci. Maler han ikke? Eller... Jo, Da Vinci. Jo. Kan du huske, hvad han har malet? Nej. Nej. Nej, jeg er ikke kunstneren, vel? Nej. Jeg tænker, det er sådan ret meget basisviden, at man ved, om han har malet okay. Tror du kommer til at vinde den her? Jeg vil sige, at min odds er lidt større her, end det har været. Det har været de andre opgaver. Yeah. Jeg kan godt tro, at de andre bliver til at klare det. Helvede. Jeg har ikke tænkt på at tage handsker med. Jeg har aldrig... Nej, det tror jeg gerne, jeg vil give dig ret i. Jeg skal aldrig det her. Hvor mange point tror du får for den her opgave? For 5. Tror jeg får point for sådan en smire ham. Det må du jo håbe. Wow, jeg kunne aldrig nogensinde male sådan et flot ansigt. Holy shit, jeg skulle jo holde masken, hvis han skulle tro på det. Ej, det har det han stort ikke. øre. Nej, han er flot. Nej. Virkelig flot. Det skal nok komme med til showet. Nej, han er virkelig flot. Johan, du har virkelig flotte ører. Godt. Okay. Fik man lige reddet dem. Nu vil jeg gerne lige sådan have, at du tænker over det her under hele opgaven. Hvad var det, Da Vinci han malede? Da Vinci han malede. Da Vinci han... Jeg ved ikke, hvad Da Vinci malede. Nu skal vi starte på hans mund. Og der blander vi lige sådan nogle farver, Tristan. Fordi det gør kunsteleverne. Blander farver. Hvor meget ved du om kunst? Altså, jeg vil sige... Ikke en skid. Nej, ikke en skid. Nej. Du har 6 minutter bare ved. 6, 7. Ja. Jeg ved godt, jeg lærer af. Haha. Jeg skulle lige lave en Ellen i går. Okay. Jeg ved, Ellen, hun er fucking buns til at male. Det kan jeg mærke i røvhullene. Ved du, hvem Da Vinci er? Leonardo da Vinci. Vel det. Ved du hvad, det lader vi ligesom om ikke skete. Ja, det. Har du fundet ud, hvad det er, Da Vinci malede indtil videre? Hvad er sådan nogle kendte malerier, du kender? Da Vinci, han har bygget en bygning. Det har han ikke. Eller jo, det har han faktisk. Han har bygget en bygning i Tyskland. Du ved jo godt, hvem Da Vinci er, gør du ikke? Jo, selvfølgelig. Ved du godt, hvem han har malet? Ja, Mona Lisa. Ja, det er godt. Men fuck ved ikke det. Det finder du ud af. Okay, fuck, er det for en gruppe spasser, jeg går i skole med? Hold da kæft. Det var fuldstændig latterligt. Ved du, hvem Leonardo da Vinci er? Ham der fra Titanic? Nej, det er Leonardo DiCaprio. Holy shit. 2 minutter og 50 sekunder tilbage. Fint. Så skynde dig. Nej, jeg skærer i, Tristan. Kunst, det tager tid, ligesom ham der er Leonardo. Ja, og ved du, hvad han malede? Jamen, Tristan, er det Mona Lisa? Er det? Ja. Åh, det er flot. Jeg er lige så flot som Mona Lisa. Men jeg kender nogle kendte malerier. Jo, men du kender nogle jeg kender Mona Lisa. Det er Da Vinci. Ja. Det er Da Vinci. Det er vist godt, jeg ikke har kunsten. Tror du kommer til at klare dig bedre end alle de andre deltagere? Jeg håber, jeg er bedre end Albert. I hvert fald. Hvorfor er du bedre end Albert? Det tror jeg ikke er så svært. Tror du er bedre end Albert? Ja, tror du? Ja, hvor meget tror du, en person vil betale for det der? Altså sådan min personlige vurdering vil nok være sådan... Nu er det jo stormesteren, og stormesteren er flot. Ja. Så 30 millioner euro. Hans røde kinder. Fordi han blusher hver gang han ser mig. Så der er din tid gået. Du må ikke røre ved den længere. Yes, tiden er gået. Nej, okay. Jeg kunne ikke lige nå at lave et hjerte. Det skulle der have været, Johan. Der skulle have været et hjerte til dig. Fuck, det er der for en morgenalarm. Ja. Fuck, det der. Tak for i dag, Tristan. Hej. Tak, Tristan. I lige måde. For dit selskab. Yes. Hej. Tak for det meget flotte maleri. Selvfølgelig. Hej. Jeg har aldrig råd ved det der lager der. Okay. Det er handskerne, der går til det. Yes. Tak, Tristan. Tak for at købe mit meget fint maleri til... Det var det 30 millioner euro, vi aftalte. Ja, nu ved du, hvor meget Da Vinci han Tristan, overfører du i morgen på MobilePay? Nej. Tak, Tristan. Det var sødt af dig. Tak, Tristan. Hej.
Det er flot. Nu bliver jeg ikke klar. Ja, jeg skulle lige hilse at sige fra produktion, der er lidt tekniske problemer lige nu. Yes, der har vi lige 5 super flotte malerier. Ej, vi er sygt flotte, jeg husker det. Ej, det ligner jo han på det ansigtet. Jeg skal gå på kunst. Det er jo også fedt, hvordan I alle sammen... Hvor er det til hende? I fættede alle sammen for Johannes, som nu ikke er til stede i dag. Det var ikke mig. Albertin ligner altså en giraf. Ja, giraf, det synes jeg sgu også. Ja. Oscar, de er sygt skræmmende. Han har fået smoky eye. Der er en grund til, at jeg ikke er på kunst. Nå. Jeg siger jo så ranggæst den her fra den bedste, kønneste maleri af Johan til værste. Tænker også, det er lidt tidligt på nogle punkter. Jeg kan godt sige 5 point til Ellen. Det er flot, det der. Hey. Det er simpelthen så flot. 4 point til Ida. Ret detaljeret og lidt store læber. 3 point til Johan, fordi det ligner faktisk et menneske. For dig? 2 point til Albert, fordi at, du manglede... Han mangler lidt hudfarve. Og så selvfølgelig 1 point til Oscar for at tegne en super skurk. Eller en kineser, som det lignede i starten af. No racism, men alligevel det. Kan man klage? Så... Hvad ser det smukt ud, Ida? Er det muligt at sætte malerierne på udstilling? Der er noget... Ja, vi sætter malerierne på udstilling, så man kan få os at kigge på dem bagefter. Kan jeg få lov til at få mit efter? Man må gerne få det med hjem. Ellen tilbyder sit. Ja. Der kommer aktion her bag. 3 millioner. Ja. Nej, ikke 30,5 millioner euro. Man kan få den med Tristan. Klokken 12 i morgen. Ja, vi skal videre til sidste opgave, finaleopgave. Og I er ikke særlig gode til at diskutere, det kan jeg lige så godt bare. Det gik ikke særlig godt. Halløj, Tristan. Hej, Oscar. Du lyder meget deprimeret. Det er ikke bare roligt. Okay, ja. Så bare dig. Jeg skulle ikke ringe til en psykolog til dig. Altså... Nej, det er også fair nok. Det er jo klart nok penge til min løn. Kun lige til mine feriepenge. Du har ikke brug for feriepenge. Det er ikke nødvendigt, Tristan. Halløj. Hej. Velkommen tilbage. Ja, tak. Du ser meget velbeklædt ud. Jamen, jeg er bare så klar til opgaven. Til at komme ud i sneen, eller hvad? Måske. Ja, nå, ja. Du skal hen og stille dig på den her markering. Og lad være med at gå af. Det vil jeg i hvert fald råde dig til. Gud, hej. Hej Ida. What the... Hej Tristan. Hej Albert. Velkommen. Mange tak. Hvad siger du til... Hvor skal jeg stå hen? Ja, du kan stille på markeringen derovre. Hvad siger du til din... Glæder du dig? Ja. Den her opgave? Jeg har været meget spændt. Ja. Har du savnet dine 2 kammerater her? Hej Albert. Hej Oscar. Hej Ida. Nej. Holy shit. Fedt. Tristan! Du blev klippet. Ja. Det er fint, Tristan. Jeg kan se dine øjne nu. Ja. De er ikke pæne. Du snakker ligesom Vinnie. Hvor skal jeg holde det kæft, der er mange kameraer i dag. Er det hvad for en skal jeg stå på? Den her. Nu står jeg på den her. Der var derude. Hej. Ej, hvad laver den her? Jeg vil fandme lave den der. Ej, hvad laver du her? Ej, jeg troede det her det var mit moment og min opgave. Kræften godt, jeg har taget arbejdsbukserne på det her. Holy shit. Yes, jamen, jeg har en opgave her. Hvem er jeg vil læse? Mig. Skal hun læse? Nej. Okay. Ej, Tristan. Diskuter Ellings tid. I skal diskutere på skift, imens I vifter med jeres pegefinger i vejret. I må maks bruge 10 stavelser per tur. Tøver man i for lang tid, er man ude. Tiden starter, når Tristan giver sin af.
Eller... Så for dem, der ikke kan forstå Johan her, det handler om at stå og have en diskussion i længst tid. Imens det diskuterer, skal du stå og svinge med pegefingeren, og der må ikke være mere end 10 stavelser på en tur. Jeg tror stadigvæk, jeg er i tvivl om med stavelser. Nej. Jeg troede, det var det, der kunne klappe noget. Det er det. Det er det. Det er hver vokal. Jeg er sådan noget pis. Jeg kan... Ej, det er fuck, jeg må gå. Det hjælper mig. Det er måske, fordi jeg var ordblind. Fik jeg overhovedet ekstra tid til den her? Nej, det gjorde jeg ikke. Er Johan ordblind? Jeg er næsten ordblind. Ja, det gælder ikke. Kvalificer. Jeg fik ekstra tid til eksamen i 9, så det kan kvalificere mig. Vi skal starte med Oscar, Ida og Albert og se deres interessante diskussion. 3, 2, 1, go. Hvad laver du i dag? Jeg er pisse sur på Albert. Hvorfor er du dog det? Fordi du er grim. Og du lugter af lort. Nej, jeg gør ikke. Jo, du gør. Jeg er enig med Oscar. Nu tiger I stille. Det gør vi ikke. Du skal bare lukke arret på Albert. Nej, det skal I. Nej. Jo. Nej. Jo. Men hvad foregår der nu? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Jeg synes Oscar mangler hate. Det synes jeg også. Det synes jeg ikke. Det synes jeg faktisk. Du ser dum ud i dag. Nej, jeg gør ej. Du ligner en lygtepæl. Ja, du gør. Nej. Jo. Jo, du gør. Nej. Jo, du kan ikke kun sige nej. Det er simpelthen for kedeligt. Jeg er nødt til at stoppe jer. Du er nødt til at sige noget tilbage til os over 10 stavelser. Det her tager ikke fejl engang. Du er nødt til at sige noget tilbage til os. Shit! Det er ikke en god ting. I er et hold. Nå. Det sidste opgave. Hej. Vi ses. Forhåbentlig aldrig igen. Hvor står du? Sådan her. You know me, girl. Vi ses. Jeg troede heller ikke i opgaven, at det var hold. Altså sådan. Nu føler jeg mig lidt bedre. Ja, det kan være, at vi vinder. Jeg ved ikke, hvorfor du har lyst til sådan at bryde ud i sådan en virkelig fuldstændig lang sætning midt i en diskussion. Med 10 stavelser. Nej, med over 10 stavelser. Hvor mange stavelser var der? Jeg tror, der var mindst 15 stykker. Okay, men Albert forvirrede mig så lidt. Hvordan forhedede jeg dig? Hvis du skal rigtig, så var det Oscar, du sagde noget til. Ja, okay, så var det Oscar. Ja, vel? Nå, ja, jeres diskussion, den varede i alt 1 minut og 3 sekunder. Sådan. En god diskussion. Flot. Og så skal vi videre til at se Ellen og Johan. 3, 2, 1. Diskuter! Du er rigtig dum. Jeg tror, du er mere dum. Du er en stor idiot. Nej, det er du. Fuck dig. Fuck dig selv, Ellen. 6, 7 er bedre end dig. Det er fucking løgn. Din fucking busse, mand. Din fucking buns. Fuck, du har briller, din abe. Du ligner en abe uden briller. I det mindste kan jeg spille klaver. Det kan jeg også. I det mindste kan jeg synge. Det kan jeg dog ikke. Du er dårlig. Du kan ikke fikse en skid. I det mindste går jeg på musik. Fuck musik. Fuck dig. Fuck musik. Fuck din pik. For er det for noget? Fuck Tristan. Ja, fuck Tristan. Ej, du skal lade være med at sige det fucking samme som mig. Du skal lade være med at sige det samme som mig. Har over 10 stavelser. Ej, din fucking idiot! Var det ikke 20 stavelser? 10 stavelser. Undskyld. I begyndte at stoppe lidt med diskussionen. Nej. I kom i gang igen. Nej. Det var sådan en lille... Der har aldrig stoppet den diskussion der. Jeg Nu er tænker jeg nødt til at spørge, ved I godt, hvad stavelser er? Nej. Og inden står der, i det mindste kan jeg klaver. I det mindste kan jeg klaver.
Det er stavelser. Ja, Men Johan har sikkert fejlet før mig. Jo. Det er lige sådan en trick, man lærer Det herude er i... sjovt, hvor stolte I er. Jeg kunne ikke have gjort det bedre. Det kunne du sgu da, du kan da bare lade være med at være dum. Jeg kunne have gjort det bedre selv. Nu skal vi lige have god julestemning her, ikke også? Undskyld. Vi skal lige have god julestemning. Skal vi sådan, faktisk, det er jo ikke ægte, vi diskuterer, vi er venner. Nej, vi fucking hader hinanden, mand. Se, det er bare for sjov. Hey, hvad var farligt? Ja. Tristan! Jeg spørger bare. Okay. Nej, hey, det er min iPad! Ellen, sidste ord. 6 Fuck Tristan. Over dig, Ellen. Du er fucking lort. Vi ser den trippefinger. Johan, vil du sige, du er omgivet af idioter? Ja, fanden jeg er. Vil du sige, du selv er en del af de idioter? Ja. For det meste. Ja. Var det ikke dig, der sagde før det her? Hvem fuck ved ikke, hvad en stavelse er? Jo. Men jeg svarer sgu op på det der. Hvorfor forklarer du sagde nej? Jo, nej. Hvis du lytter tilbage, kan jeg garantere dig for, at jeg siger, ja, det er jo vokale. Afspil igen, 2 år, det siger jeg. Gud, jeg vil afspil igen. Nej, det var en flot diskussion. Tak. Hvad har Hans Pæk gjort? Det vil jeg jo ikke vide. Jeg tror lige, vi skal springe den del over. Okay. Jeg mistede ting, man kunne sige. Ellen, Johan, jeres diskussion varede i 1 minut og 19 sekunder. Så 16 sekunder længere end de andre. Nej! Det leder til 5 point til Ellen og Johan, og 4 point til resten. Ej, det går godt i dag. Ja. Sådan. Det ved jeg ikke, jeg har taget det nalt op, kan jeg se. Ja. Nu skal vi videre til finaleopgaven. Den aller sidste opgave, vi kommer til at løse. Lige her live på scenen. Velkommen tilbage til SC-mester. Vi er lige nået til finaleopgaven til at finde ud af, hvem den endelige vinder af SC-mester sæson 1 er. Men lige inden der, så har vi glemt at præsentere dagens præmie, som en deltager har bragt med. Ja. Jeg har... Johan. Hold nu kæft. Jeg kan lige tage hen til kamera. Så det bliver hjemme se det jo. Selvfølgelig. Jeg har i dag taget en omgang skruer og søm med. En forvendt stus til en Minarelli motor. Hvis du har en Minarelli motor, så er det godt for dig. Og så justerer nøgle til justerbare bagstøddæmper til knallert. Så hvis du har sådan en derhjemme, så er du glad. Og selvfølgelig variatorruller. De er alle sammen firkantede as fuck. Jeg vil gerne anbefale at køre med dem, medmindre du ikke kan lide din knallert. Så. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget jeg vil vinde alligevel. Så må vi se. Jeg får faktisk mindst tusind koster 100 kroner. Jamen, så må vi se, hvem den heldige vinder af formentlig ubrugelige genstand er. Det er mig. Nå, vi skal videre til finaleopgaven. Og jeg tror, jeg har udvalgt den perfekte til at læse den her højt. Du er jo højst som et tårn. Ja, tak. Det er jo ikke pænt. Det er det nemlig. Okay. Lav et tårn ud af de ting, der står foran jer. Der må ikke falde noget ned fra tårnet. Vælter det, eller falder der noget ned fra tårnet, er man ude. I skal skiftevis vælge en ting, som I skal putte på skamlen. Sidste person tilbage vinder. Forstod du det, Albert? Ikke kun papir og puder, ikke? Jeg vil prøve Du må bruge alt på bordet. Jeg tror, det er bedst, hvis I sådan rykker jer fra stolene derovre, så jeg tror, Albert har lidt svært ved at komme ud i hvert fald. Starter du, Albert? Jeg ved ikke, kan I ikke lige fordele jer rundt heroppe? Jo. Uden sådan, I står og puster på tårnet, som den vil sige. Det skal jeg nok huske. Jeg tror ikke, man ikke må puste. Jeg tilføjer så lidt ekstra regel. Man må ikke sabotere de andre. Det var da noget pisse. Under deres tur. Skal vi lave et tårn sammen? I skal lave et tårn sammen. Hvis der er noget, der falder ned til den person, der Det placerer skal bare noget, stabiliseres. de rører ud, og så er den sidste person tilbage, der vinder. Det er sådan noget taktik, så tager man pisse træls til. Men ja, vi starter ved Albert. Du kan bare lægge en ting på.
Der er ret mange ting at vælge imellem. Det er en god base, det her. Ja, en god base, ja. Okay. Jeg tror, altså sådan, jeg har ikke forstået opgaven, men jeg Skal skal vi lave jo altså sådan. Ja, hvad siger du, Ida? Skal det placeres på tårnet, eller på den ting, man selv tager på tårnet? På skamlen. Altså, det skal være en del af tårnet. Ja. Så det er lige meget, hvad man placerer det på? Nu er det bare på det er lige meget, hvor du placerer det hen. Okay, Bare så okay. det er en del af tårnet. Så er det jo. Du skal putte det på skamlen. Det er det hjerte. Nå. Hullet er ikke et hul i da. Og stik den for helvede i. Godt. Ja. Ej, det trædes for jer. Skal vi så bygge oven på hjertet? Nej, vi skal bare bygge det, så det er en del af tårnet. Det er sgu da mig også. Nu står du. Ja, det er jo her de første, og så er det der også her til sidst. Og så stiller jeg herovre. Er det en eller to ting? Det er en. Altså, nej, det er to ting. Det er en der. Ja. Pas på, eller jo, lovligt. Jeg håber ikke, det er nogen strummestikker der. Det ved jeg ikke. Det er ikke mig, der betaler for det. Ja, så er det tilbage til Albert. Vores alle elskede. Jeg tror, du er nødt til at tage hele kassen næste gang. Men han har jo ret. Er det ikke hele? Er det ikke papir? Næste gang er det hele kassen. Yes, det kan jeg huske næste gang. Hele kassen. Ja, hele servietboksen. Jeg vil gerne gøre noget træls, skal jeg bare. Hvad er træls? Jeg er jo en lille søster, det burde jeg vide. Jeg synes, jeg står overrasket godt. Ja. En curly girl. Ej, den er stor. Hvor er den der? Sagde hun også i går. Ja, godt det. Er der nogen her, der vil sige, at de er en god arkitekt, ligesom Da Vinci? Ja. Den er i København. Ja, den i København, det kan jeg godt sige. Det ved Oscar jo så meget om, med Da Vinci og hans pinke bygning. Ja, men Christian, jeg tror, du sagde DiCaprio, og det er jo ham, den lækre på Titanic. Det vil jeg gerne give dig ret i. Men det var ikke ham, jeg snakkede om. Synes du også, han er lækker? Jeg synes også, den er lækker. Okay. Ja, det er sandt. Tag det på scenen. Hold da kæft, Ellen. Det der. Så er det store. Det der, der ligger der, det er 250 kroner mindst. Skal der ikke snart bygge sådan noget højt? Det skal være Nej. Det skal være der står på skamlen, der skal I skal skiftevis vælge en ting og putte den på skamlen. Den er jo på skamlen. Ej, jeg synes, det er træls. Det der, det er ben, og det der oppe, det er en skammel. Nej, den er godkendt. Den er godkendt. Ja, tak. Så er det godt. Kan jeg stille den ovenpå? Altså, du leger med ilden. Hey. Så er du fanget inde her. Ej, jeg har... Ja. Ja. Gør noget træls. Ja. Jo, jeg har noget træls næste gang. Ej, Næste gang. den der. Det glæder mig. Ja, også mig. Er der en af jer, der kan finde på et godt navn til jeres kommende tårn? Nej. Herman. Da Vinci. Nej, det er Da Vinci. Det er Men Picasso. det Ja, det for mig. Jeg stemmer på Herman, og han skal være rødhåret med fuldskæg. Hvad? Det er alle Herman. Hvem har snacket på en popcorn? Ja. Nej. Ikke åbent, ikke Hvor Ikke har du åbne, tænkt der dig er at placere det? sådan det der. Det er én ting, det der. Er det én ting? Det er én ting, du kan ikke tage noget af. Men hvad skal Der. Ej. Oscar er ude. Det er sgu da
ikke én ting. Hvornår er det bare én ting, at man ikke kan flytte? Jamen, altså. Sæt dig ned. Kan den? Nej, det vil jeg tror. Johan. Det er ikke så nemt for dig, det her, kan jeg mærke. Ej, det er godt. Johan. Altså. Bare. Hvad er det, du prøver på? Ej. Kan du ikke åbne den, Johan? Okay. Okay. Hold da op. Ja. Er du taget på dit liv? Tro på det. Ja. Kom, er du sikker på, at det ikke er dig, Eden? Nej, det må godt. Så fint. Nå, Albert. Tror du røver ud nu? Ja, det gør. Nej, det tror jeg ikke. Ja, det tror jeg ikke. Det kan jo ikke stå nogen steder. Nu har du valgt, så du skal stille et sted. Jeg kan ikke det der. Nej. Ej, så skal jeg tage på. Ej, det er fandme løgn. Så Laver du bare bare stå og regler? fortsæt, Albert. Men jeg forstår det ikke, Ida. Du skal tage en ting derfra. Jeg har ikke noget. Du kan glæde dig rundt, Hvad skal jeg? Kom ned til mig, Albert. Nej, det skal jeg ikke. Jeg lort det til. Jeg lort det ikke. Det kan jeg. Du må det ikke til. Nå. Fint. Ej, det her jeg fejler. Nå. Åbn om. Så Ida. Hvad synes I? Hvad skal vi tage? Du skal bare vælge en. Okay. Der er tid til at tænke over det. Nå, Ja. Så Johan. Tro på det. Det er sådan her, man går over. Men jeg må ikke spille hvad? Jeg må ikke spille noget. Nej, bare vent. Tag lige lidt rul. Er nogen, der har skabt på sig? Nej, det har jeg ikke set sådan. Okay, men... Kom så. Ej! Jeg havde da virkelig. nu er det faktisk, der vinder den her. Men det er jo... Ja, det er jo meget på nu. Okay. Der er flæk over. Ja. Jeg har ikke været over på den her, men det fejler altid over på den der side. Ja. Ja. Hvad kan du gøre med så stor en kasse? Sorry. Jeg kan gøre mange ting med en kasse. Toppen taler lidt til mig, faktisk. Må jeg tage hvilket? Du må tage hvilket, så der er ikke noget, der er ryggen på nu. Okay. Ej, træls vand. Okay. Hey, lad os lige på. Ej, den vil være så sygt meget. Nej, det tager jeg ikke. Kan jeg? Hvordan fik jeg den på? Det gjorde mig helt glad, det der. Nå, hvor er ikke sådan det. Ej, hvor er det heldigt. Ej, hvor er det heldigt, han sagde. Ej, ja. Hvad har hun ikke taget? Ej, Tristan, tæl lidt i hovedet. Jeg har bare lidt noget, så behøver du ikke at tælle mere. 8. Tak. 7. Jeg har strå. Nå. Ej. Det var min vækstkop. Det var faktisk ikke det var sådan, at når hvis du er din vækst, så er det Vi har muted dig med vilje. Har I muted mig med vilje? Ja. My bad, G. Sorry. Det er jeg heller ikke heroppe. Nå, så må jeg snakke højt. Oscar! Ja. Du får 1 point. Albert, du får 2. Johan får 3. Ellen får 4. Og Ida får 5 point.
sagde aldrig ja til mig selv, nej, den her er god! En plads! Din Du er ikke den rigtige... Du kan sætte dig tilbage lige om Det er lidt. spændende det her. Altså, jeg har jo en stor forventning. Vi skal så finde ud af, hvem vinderen af første sæson i SM-lister er. Er I spændte? Ja. Overhovedet ikke. Det var meget hårdt arbejde. Ja. Er skærmen tændt? Ja. Nej. Så kommer være der. Nej, Så kommer være der. Hvor er du god, Ida? Albert har 19 pointe der. Kan vi ikke få pointscoren for den her episode? Jo. Ja, vi giver lidt tid. Vi klapper lige videre, Johan. Tillykke med Først scoren. vinder du et trofæ, nu vinder du det. Ja. Tror jeg også, at Johan, der har vundet den her episode? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er mig og Ida. Måske mest mig. Sammen begge to. Sammen. Ja. Som et par. Det... Ja. Ellers så tæller vi. Okay. Skifter du nu? Bare fordi du sagde, det gør den ikke. Ja, vi gør Ej, det. Ej, Ida! Ej, det er en pointscore. Ja, heldig vinder. Ej, yes! Men Du kan selvfølgelig vælge at sende dem videre. det har jeg altid drømt om. Skal vi så... Søn. Nå. Søn. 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 Ja. Det er smart. Stor og søm. Så tak fordi I så med. Det var anden episode af